Her er TV Midtjylland, TV for børn, unge og hele familien i det midtjyske. Så er det igen på fredag, og det er igen blevet tid til te med Teddy. Og jeg er dagens vært, og jeg hedder Teddy. Og det her, det er tredje program i programserien om slægtsforskning. Og der har vi været så heldige, at vi igen har fået besøg af Lene og Tove, der vil fortælle om det. Jamen, velkommen tilbage igen. Tak skal du have. Lene og Tove. Så kører vi på igen. Ja, for jeg havde jo meget mere på hjertet. Ja, det havde du nemlig. Og fortælle. Og det har jeg glædet mig rigtig meget til at høre. Ja. Jeg vil godt starte med at læse et lille brev, som min mormor fik til sin 15-års fødselsdag. Jeg kan jo lige vise et familiefoto her, og de ser alle sammen mere eller mindre bøvede ud, hvis jeg selv skal sige. Men de er jo ikke vant til at blive fotograferet. Nej. Så det er jo en alvorlig sag, det er jo næsten lige så meget alene, der ikke er vant til at være på TV. Det er det. Jeg håber ikke, vi er set på bøvede ud. Nej. Det gør jeg bestemt ikke. Nej, okay, tak. Min oldefar, som jeg jo fortalte om sidste gang, havde lavet alt det fine husflidsarbejde, sidder der, og min oldemor sidder her. Og det er så alle børnene. Ja. Og min mormor, det er den lille, meget vandkæmmede pige der med den hvide krave. Hun har virkelig fået vand i håret, ja. Sådan det kan komme tilbage. Og ellers så tror jeg, at de alle sammen er kommet i statstøjet i dagens anledning. Ja. Og jeg ved ikke, hvilken anledning de har fået taget billedet, desværre. Det er sjovt, når man kigger på dem. Man er jo slet ikke i tvivl om, at de er familie med hinanden. Nej, vel? Nej, for de ligner virkelig hinanden. De ligner nemlig virkelig hinanden. Og som jeg også nævnte sidste gang, så må de jo selvfølgelig ud at tjene for at kunne hjælpe til. Og også for at undgå, at der er for mange munde og mætte derhjemme. Og det her brev, som jeg nu vil læse op, det er et fødselsdagsbrev til min mormor, som hedder Anne-Katrine. Men samtidig, så fortæller det også, at nu er det hendes tur til at komme ud til hende. Og måske kan jeg huske, at jeg nævnte, at det sted, min oldefar købte den der lille ejendom, det hed Bettesverige. Og der står nemlig allerøverst her på brevet. Sverige, 1906, den 19. november. Kære datter, dine forældre ønsker dig hermed tillykke på din 15-årige fødselsdag, og at det nye forhold, du nu er begyndt at prøve, må være dig til gavn og glæde i det fremtidige liv. Nu er dine børneår jo forbi, og nu først skal du til at prøve livet med alt, hvad der bydes et fattigt barn, men vær ej forknyt derfor. Din tjenestepige, som ærlig og tro passer sin gerning, kan rejse sit hoved stolt og frejdig som en herskende dronning. Og det ved jeg, det er oldemor, der har skrevet. Ja. Det synes jeg bare, det er flot at få sådan en til sin fødselsdag. Og ikke nok med det, så har hun også lavet et lille vers. Det er måske et af de allerbedste med rim og så videre, men det er der. I fattigdom du fødtes op, og i en ussel hytte. Nu har det hele til dig sagt stop, men du ville vist nøde bytte. Dine forældres bedste ønsker sendes dig i dagens anledning. Og så får vi faktisk at vide, at hun skal tjene hos Jens Madsen i Torum per Roslev. Så hun kommer ikke ret langt hjemmefra. Så skal vi over til noget helt andet. Det kommer til at handle lidt om udvandring. Det var noget af det, vi også har snakket om. Det her det er så udvandring til USA. I gemmerne, da vi ryddede op efter mine forældre var døde, der lå der også sådan et postkort her. Og det er jo en Amerikadamper, der er derpå. Ja. Og det er Hellig Olav, som sejler fra København til New York. Og det er jo helt tydeligt, at den Amerika damper, fordi der er jo det amerikanske flag derpå. Hvad er årstallet? Det er årstallet, det er, den er sendt den 23. i 12. 1903.
Ja, fra 1904, der har jeg fundet en bror til Carl Pump, som rejste til USA med Helle Oler. Nej, hvor sjovt. Ja. Nå, der kan man bare se. Ja, så kan du nu få et billede her, hvis ikke du har det. Ja, det har jeg ikke. Nej, ved du hvad? Det får du da bare. Godt. Så er der noget, vi har lavet tv. Ja. Ja. Jamen, det er jo ikke noget, vi lige har snakket om. Nej. Nej, men hvis I bemærker det, så er det altså... Stemplet herpå, det er København, og det er den 23. i 12., så det er jo lige dagen før juleaften. Ja. Og der står, har ordre fra tante Andrea til at indbyde eder til min fader Ebbe Nielsen anden juledag og smage lidt på en amerikansk julekage. Glædelig jul ønskes af mig, Christian Nielsen. Og det er sendt til Anders P. Jacobsen Nørregade i Skive. Og Anders P. Jacobsen, det var min morfars første svigerfar, som boede der på det tidspunkt. Ja. Ja. Og tante Andrea, hun boede i Amerika, og var en af min oldefars tre søstre, der udvandrede. Og de udvandrede til Minnesota. Anne Margrethe har jeg ikke kunne finde ud af, hvornår hun udvandrede, men jeg ved, hun blev gift derovre. Og hun havde systue, og hun endte faktisk med at have ret så mange ansat, og endte med at få en rigtig fin kjoleforretning. Så udvandrede Andrea. Hun havde en lille pige på 3 år, en lille Petrea, som hun tog med. Og hun kom også til Minnesota og startede op med at arbejde på systuen, indtil hun kunne finde sig noget andet. Hun var så heldig, at hun mødte en nordmand, så det blev ikke så nødvendigt med at finde noget andet, for de blev gift, og han havde landbrug, og havde et par store drenge. Han var enkemand, så de blev gift og fik flere børn sammen. Og den tredje, der udvandrede, det var Nielsine. Hun udvandrede 3 år efter, og blev også gift med en nordmand. Der var rigtig mange i Minnesota, som netop kom fra Norge og Sverige og Danmark. Ja. Og de havde ikke problemer med at få arbejde derovre på gårdene, fordi man vidste, at skandinaver, det var folk, man kunne stole på, og det var folk, der var arbejdsomme. Så derfor så var det ikke noget problem. Christian Nielsen her, som har underskrevet postkortet, han er søn af en af oldefars andre brødre. Og han rejste også til Minnesota og kom til at arbejde ved landbrug derovre, var der over i 6 år. Og nu er han så kommet hjem igen, og inviterer jo så familien til at komme ned hos mine tiboldeforældre i Egebjerg i Eisen, hjem til deres fødehjem, og komme hjem og smage på en julekage. Og så tænker jeg, jeg håber, de når det. For i dag var det aldrig gået med PostNord, at han sendte et postkort fra København dagen før juleaften og meddelte, at man kunne møde op anden juledag. Det kunne man dengang, bare lige sådan for at nævne det. Ja. Og det var jo lidt sjovt. Så på et tidspunkt, så tænker jeg, jeg må vist hellere ringe til Vinderup Lokalarkiv og høre, om de har et eller andet, jeg måske kunne have glæde af der. Fordi som Lene sagde, det er jo lokalarkiverne, de ligger jo inde med mange spændende ting. Ja. Og det gjorde de også. Så jeg tog toget til Vinderup og gik ind på lokalarkivet. Og det første, der sker, da jeg kommer ind, det er en af de frivillige der. Hun siger, forresten, jeg har lige et telefonnummer til dig her fra Christiane. Christiane siger, jeg tror ikke, jeg kender nogen Christiane. Nej, men hun hørte, du skulle komme i dag, og hun er helt sikker på, at I er familie med hinanden. Nå, okay. Hold op. Så, jamen det var vi da. Vi havde jo da fælles tiboldeforældre. Nej, for sjov. Lige nøjagtigt, de tiboldeforældre her. Nej, for sjov. Ja, og jeg, altså, jeg kunne godt, da jeg så tænkte mig om, kunne jeg godt huske hendes navn, men altså, jeg forbandt jo ikke lige med noget dengang. Og jeg får jo ringet til hende, da jeg kommer hjem, og vi får jo snakket en hel masse. Og hun siger, kan du komme og besøge mig? Jo, det vil jeg jo gerne. Og så pakker jeg jo nogle ting sammen, og selvfølgelig en hel del, hvad jeg nu har omkring udvandring, fordi det ville hun jo også meget gerne snakke om. Hun havde jo noget, og jeg havde noget. Og selvfølgelig tager jeg også det her postkort med, og det sidder hun jo og læser. Så kigger hun op, så siger hun, ved du hvad?
Prøv at kigge op i tallerkenrækken der. Der er kagetallerkenen, som den amerikanske julekage kom hjem på. Og der var den jo. Nej, hvor sjovt. Og det var, vi var begge to sådan helt målløse. Ikke? Hold op. Og jeg synes også, det er fantastisk, at den har kunne gøre rejsen, og så her 100 år efter, så er den der bare sådan. Ja, det er helt vildt. Ja, der var desværre ikke mere kagen, for det var en sjov smag på den. Ej, det ved jeg ikke efter så mange år. Men, nej. Men ja, så passede de lige sammen. Ja, og selvfølgelig kunne jeg fortælle meget mere om det udvandring der, fordi jeg er jo også ligesom Lene kommet i kontakt med en masse efterkommere, og vi har udvekslet oplysninger og sendt fotos til hinanden, og de anede jo slet ikke noget om efterkommeren. De troede kun, der havde været de tre piger der, så de vidste jo ikke, at der var søskende, vel? Og der var jo, de var jo faktisk 11 eller 12, kan jeg ikke lige huske. Så de blev meget forbavsede. Ja. Og efterkommerne efter Andrea og lille Petrea, der var en af de der familiehistorier og anekdoter, som du snakkede om. Det hed sig nemlig, at hun var rejst til Amerika, fordi faren ville ikke have noget med hende at gøre. No. Faren til lille Andrea. Men det kunne de også godt forstå, for han var vist lidt kongelig. No. Nå, for søren. Så måtte jeg jo godt nok skuffe dem, for jeg havde jo været inde og kigge i kirkebogen, og han hed Jens Nielsen. Det var der jo ikke ret meget kongeligt over. Men så jeg kunne strække mig til, måske kunne han arbejde i stallen hos de kongelige, men det troede jeg nu egentlig heller ikke. Så det er jo sådan et bevis på, at der er nogen, der får sat en historie i gang, og så kører den bare videre, ikke også? Ja, ja, ja. Og kontakten, den resulterede så faktisk også i, at en af Andreas efterkommere gik i gang med også og synes, at hun skulle skrive noget sammen og lave en slægtsbog. Hun skrev det sammen og lavede fotos, og ligesom vi har snakket om, man kunne gøre, men i stedet for at få en af de der små billige, så betalte hun sig for, at det skulle blive et stort flot en. Og den er egentlig også et godt bevis på, at man behøver ikke lave sådan en stor forkrom med en med en masse oplysninger. For i virkeligheden, så er den ikke ret meget anderledes, end den vi snakkede om sidste gang, hvor man har nogle fotos og så nogle bare nogle små beskrivelser og nogle små notater nedenunder. Det er ikke en af de der store forkromede med en masse data og henvisninger osv. Så hun var rigtig glad for, at hun fik mod på også at prøve det. Og jeg er også stadigvæk i kontakt med mange af dem derovre. Ja. Så kunne jeg gå over til at fortælle om indvandring, fordi jeg har også indvandring i min familie. Okay. I dag, der er det jo noget, der virkelig er meget op i tiden at snakke om indvandrere, og hvor stor en byrde de er, og kan blive, og hvad kan vi gøre, og hvordan kan vi undgå, at der kommer flere. Og sådan var det jo ikke tilbage i tid, fordi indvandringen i Danmark, indvandrerne tidligere, de har jo været med til at opbygge Danmark. Der var jo hollænderne, der indvandrede og kom til at bo over på Amager, over i København, og der var hypenotterne, der var svenskerne, som jeg skal fortælle om, og der var det, man kalder kartoffeltyskerne her på egnen, som jo opdyrkede heden og var med til at sætte gang i en masse landbrug. Og så dengang tænkte man ikke så meget over, om de var til besvær eller ej. De blev, kartoffeltyskerne, de blev jo ligefrem inviteret til at komme op. Ja, det gjorde de. Så det var lidt anderledes. Vi skal præsentere en digter i dag, og det er Jørn, men han er desværre gået. Men heldigvis så har han efterladt sit hår, sine briller og sine tænder, så jeg kan måske prøve at bare lige tage det på. Så kan vi jo bare forestille os, at jeg måske var Jørn. Trille, trille, lille, lille, tramp, mas. Hvorfor? Hvorfor?
gå tur, gå op ad trappen, bank, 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 ingen åbner. Hvorfor? Hvorfor? Derfor. Okay. Nu nævnte jeg jo lige før, at jeg havde været lidt årsag til, at en af efterkommeren, hun hedder Susi, var kommet i tanke om, hun kunne også prøve, om hun kunne lave noget. Og hun var så sød, at hun sendte mig et eksemplar. Og billedet her på forsiden, det er lille Petrea, som udvandrede sammen med sin mor Andrea. Hun kom til at hedde Pearl derovre, det er jo klart. Og det er også Pearl, da hun er 100 år gammel. Jeg håber på, at de gener der, for jeg kunne godt tænke mig, at jeg har det rimelig godt sådan med sygdomme og så videre, at jeg også kunne blive op i nærheden af de 100. For der var faktisk flere i familien, der nåede at blive 100 år gammel. Men bare sådan lige for at vise, at det ikke er en helt forkromet slægtsbog, så kan jeg bare sådan lige slå op. Hun har sådan fortalt lidt, og ellers er det meget med fotos. Ja. Og nogle af dem har jeg jo også. Så der har jeg jo kunnet få navnet på. Ej, hvor sjovt. Der har vi faktisk Andrea, som så bliver gift med en nordmand, og de får fælles børn. Ja. Ja. Og det var så den, hun fik lavet. Og min, det er ikke sådan et stort forkromet værk. Nej. Det er sådan en lille sag, ligesom jeg har også vist før. Ja. Men der synes jeg egentlig sådan, at der er kommet en hel del med af det, jeg har på hjerte. Jeg mangler så at fortælle den sidste historie, der i den har jeg ikke noget nu om. Den tredje af søstrene, der er Nielsine. Men det kan måske komme en gang. Ja, så slutter vi lige det med udvandrerne, så vil jeg gerne gå over til indvandrere. Så lige har jeg skam også i familien. Ja. Og i dag der snakker vi jo meget om indvandring, fordi det er jo en stor byrde, synes vi, mange gange. Det var der jo slet ikke snak om i gamle dage, fordi i virkeligheden så var indvandrere gennem tiderne, det er jo dem, der har været med til på lige fod med indfødte danskere og genopbygge vores land. For eksempel hollænderne over ved København på Amager, og der er kartoffeltyskerne her på egnen, som faktisk blev inviteret af kongen til at komme herop og opdyrke heden. Og så var der svensker, en hel del svensker. Måske er der nogen af jer, der har set filmen om Pelle Erobreren, som giver et rigtig godt billede af, hvad det vil sige at være svensk indvandrer og skulle arbejde på gården her. Og det er faktisk også på det tidspunkt, at min tipoldefar, Karl Petter, han beslutter sig for at udvandre til Danmark. Han kommer fra Malmøhus, Len i Sydsverige. Og der var befolkningsvæksten, den var voldsom på det tidspunkt omkring 1830 til 1860. Hvis ikke jeg husker forkert, så var det helt op på 43% tilvækst. Og det var jo et landbrugsland, og man kunne slet ikke mætte alle de munde, der blev født der. Og der var heller ikke jord nok til, at man kunne overtage jord og få sig et landbrug. Så der var rigtig mange, der besluttede sig for at udvandre. Og dem, der så fik samlet penge nok sammen, de valgte jo Amerika, det forjættede land, og resten de måtte så nøjes med lille Danmark. Her var vi jo heller ikke så rige, men vi havde det meget bedre her trods alt. Og der var arbejde at få. Mange svenskere arbejdede med sæsonarbejde og drog så hjem igen. Så var han måske i høstens tid at arbejde på gården og drog sig hjem igen. Og nogen blev så hængende. Og det gjorde min tipoldefar. Han kom hertil i 1859. Og grunden til, at jeg fandt frem til ham, det er jo selvfølgelig min tipoldemor. Og så havde min far faktisk sagt, at der er også nogle svenskere i familien et eller andet sted med hende. Han var ikke helt sikker på, hvor det var.
sagde, nej, men det må vi jo se, om jeg støder på. Ja. Det gjorde jeg jo så, da jeg skulle til at kigge lidt nærmere på Karen Marie, min tibollemor. Hun er født nede i Kristrup, nede uden for Randers, og kom af en meget fattig familie. De endte på fattigforsorg, og hun kom selvfølgelig tidligt ud at tjene og arbejdede som tjenestepige. Og ja, det gjorde svensker Karl også, som han kom til at hedde. Han arbejdede også på gården der omkring, og der har de så mødt hinanden på et eller andet tidspunkt. Og så går det jo som så tit går, hun blev gravid. Yeah. Ja. Han var 13 år ældre, end hun var. Han var 44 år på det tidspunkt, hvor de vælger at gifte sig, og hun var 31. Og der er et eller andet mystisk, fordi når man finder det i kirkebogen, så står der sådan ude i marken, at brylluppet blev udsat. Okay. Ja, det tænkte jeg også, det var da mystisk. Så måtte jeg jo bladre videre frem og se, jamen, hvornår blev de så gift. Men det gjorde de faktisk først et halvt år efter. Ja. Og på det tidspunkt, så stod der også, at forloverne, de ville kun indestå for bruden. De ville ikke stå inden for, hvem han var, og hvad han kom fra, og hvad han måtte have lavet. Jeg ved ikke hvorfor. Men i hvert fald var der også nogle forkerte oplysninger med hans fødselsdato, for jeg har senere fået hans fødselsdato at vide, simpelthen ved, at der var en svensk slægtsforsker, der var så sød at finde opslaget i kirkebogen derovre, og så sende en fotokopi til mig. Så jeg ved, at præsten i hvert fald også havde skrevet forkert. Men de bliver så gift og fortsætter med at arbejde som tjenestefolk, og der bliver jo født det her lille barn, og der kommer et mere, og det går ikke ret godt for dem. På et tidspunkt, så kan svensker Karl, han kan ikke få arbejde, og det er vinter, det er januar måned, de har ingen brændsel, de har ingen mad, og der er to små børn, hvoraf den mindste er under et år, så han må simpelthen gå til, hvad hedder det, sognerådet med hatten i hånden og sige, at om de kan få noget hjælp. Og de holder jo møde og kigger på, om det kan lade sig gøre, og finder ud af, at han er jo svensker, men han har ikke tidligere fået noget understøttelse, det er jo så en god ting. Og han har også været her en del år, det er også en god ting, fordi havde han ikke været her så længe, så var han simpelthen blevet sendt ud af landet, og måske så havde resten af familien skulle med. Men han har været i Danmark på det tidspunkt i 5 år, så som start, der får de lov at få et glas tørv og 20 kroner. Og så går, sogneforstanderen, han går så ellers i gang med at sende af dem videre. Ja. Og det er jo ligesom noget, vi godt kender lidt til. Også i dag kan man få løst nogle problemer over til en anden kommune, eller høre det til i en anden kasse, så gælder det om at forklare det. Ja, for det. Ja, og det gjorde de også. Ja. De havde selvfølgelig spurgt Karl Peter, hvor har du egentlig arbejdet henne, da du sådan lige kom til landet? Jamen der har han jo så arbejdet ude i nærheden. Han har arbejdet på forskellige gårde, og han havde jo så arbejdet i ret så lang tid, da han arbejdede ude ved Overgård, helt ude ved Kattegat, og ude i Bynedersogn. Så de sender jo straks en skrivelse afsted. Og de kigger på sagen, og de kan altså ikke gøre andet end sige, ja, okay, jamen, så må vi jo tage imod dem. Så bliver de tvangsforflyttet der selv, og ender med at skabe fattigården. Okay. Ja. Og der kommer de så til at bo, det vil sige, de får husly, gratis husly, og de får brændsel. Men de skal selvfølgelig stadigvæk ud og tjene, og kan så bare bo der. Og de er raske og rører på det tidspunkt, men lidt senere finder jeg ud af, at tibollemor, hun bliver syg, for jeg kan gå ind i nogle forskellige protokoller og se, at hun har fået medicin, og at hun har et meget, meget dårligt ben, og hun bliver uarbejdsdygtig. Så hun ender med at blive boende på fattigården, og får selvfølgelig mad der også. Ja. Og børnene får selvfølgelig også lov at bo der, og kommer så ud og tjene så hurtigt. Det kan lade sig gøre. Og så må tiboldefar, han må jo så fortsat
rundt og tjene på forskellige gårde. Han har været rigtig mange steder. Han har været på Overgård, Skaffegård, Charlottendal og Sødringholm. Og ja, han er jo sådan hjemme og vende en gang imellem, for der kommer jo i hvert fald mindst et barn med os, og vi ved, det er hans barn, så det er ham. Men ellers så ser de jo nok ikke så meget til ham, fordi det er jo lidt langt, når man skal hjem. Så han sover selvfølgelig der, hvor han tjener. Han dør i 1891, og så på det tidspunkt, der bliver Tiboldemor boende på fattiggården, men senere på sine gamle dage, der flytter hun faktisk derfra og kommer til at bo til leje et sted og får alderdomsunderstøttelse, og så får hun også tørv, så hun har noget at fyre med. Og der har jeg jo så også lavet sådan et hæfte om dem. Og det hæftet handler egentlig fra start til slut om min tiboldemor Karen Marie. Men selvfølgelig er han jo med deri som en del af det. Og der kunne jeg godt lige tænke mig bare lige at trække en ting frem, som vi har glemt at nævne. Mm. Nemlig at sådan noget som skifter, det er en meget vigtig kilde, når man er slægtsforsker. Nu ved jeg ikke, om alle er klar over, hvad et skifte er. Men der bliver lavet et skifte, når en person dør. Og det er for, at man kan se, hvem skal arve den afdøde, og der bliver lavet en opgørelse over, hvad er der at arve. Og jeg har så lige et skifte her. Det er Karen Maries far, der dør. Og der kan man så se, hvad han har haft. Og det er ikke ret meget. Men de endte som sagt jo også på fattig understøttelse. Men det er jo lidt sjovt, at man kan læse det helt nøjagtigt, hvor mange jakker og gamle nederdele og hullede sokker, hvor jeg lige vil sige, for alt er taget med. Det er da sjovt, at man har skrevet alt ned. Alt man har skrevet ned. Ja. Og selvfølgelig er den afdøde en rig person, så kan sådan en skift jo fylde 10 sider. Ja. Men er det fattige, så fylder det en halv. Ja. Og har der været skyldner, jamen, så bliver der jo ikke noget at arve, fordi så bliver tingene solgt, og så skal skyldnerne have deres penge, og så står familien og har ingenting. Sådan er det. Ja, det er klart. Ja. Og så altså, når man kommer på fattiggården, jamen, så skal man også aflevere alle sine egne dele. Dem har man ikke lov at beholde, og man har ikke lov til at selv at bestemme, hvem man skal giftes med. Man har ikke stemmeret. Nej, så det er ikke sporskilt. Det har ikke været sjovt. Det har det ikke. Hvad kommer så med alle? Hvor ender alle tingene så henne? Jamen, de bliver solgt simpelthen. Ja, fordi så skal der jo penge i kassen til fattiggården, ikke også? Ja. Og så bliver ens ting solgt, hvis man har noget af værdi. Man får selvfølgelig lov til at beholde sit tøj sådan lige det mest nødvendige, men har man måske været heldig at have en enkelt bog eller et enkelt smykke, jamen, det får man ikke lov. Det ryger også. Det ryger simpelthen. Ja. Og den dag et almisselem dør, som de hedder, så bliver alt også gjort op i penge og solgt. Ja. Ja. Og man kan gå ind i kilderne og finde rigtig, rigtig meget. Ja. Og det er spændende læsning, men også lidt sørgelig læsning. Ja, det er det. For historier også vil man høre, ikke? Altså, det er det. I at fortælle. Men det er virkelig, man kan finde rigtig, rigtig meget, som jo netop er med til at fortælle og sætte kød på og fortælle, jamen, hvem var det, hvordan havde de det, hvordan levede de. Så det er godt, der er så mange bevarede kilder. Ja. Helt sikkert. Tove Lene, vi når desværre ikke mere. Men tak fordi I så med. Og husk, at i morgen, der sender vi fjerde og sidste del i programserien om slægtsforskning. Og husk, at I kan gense programmerne på YouTube. Og I kan finde os på Facebook og på Instagram. Tak fordi I så med, og have en rigtig dejlig dag. Hej med jer.